den her video. I dag vil jeg lave et cover challenge. Ja. Det er, hvor jeg viser alle mine covers. For eksempel denne her. Det her er den første cover. Det skal forestille sådan et pladebånd. Agtigt. Og det andet er et kanincover. Man har sådan nogle små fødder minutter. Og det tredje cover er sådan her cover, man kan lave sådan. Ja. Og det her cover er det næste sejeste cover. Og det pæneste cover, mit yndlingscover, er det her cover. Hvor der er sådan et spejl på. Og det er jeg rigtig glad for, men det er gået lidt i stykker. Og det er på noget ødelagt min telefon. Det jeg filmer på. Så er det rigtig irriterende, men alt sammen, jeg håber I ser i min video. Hej!